Så er jeg hjemme igen. Halv tre. Jeg går rundt med alt muligt på ryggen og i hånden. Lad os lige få sat det her. I køkken, der er sådan godt lummert. Der er indlukket og lummert. Jeg er tørstig og småsvimmel og... træt. Nu har lige lavet mad. Du kan ikke sætte rygsæk deroppe, men måske varme nu. Kogepladen er ikke varm, det er bare varmt i min lejlighed. Men først, lad os gøre noget af det tøj af her. Den her video handler om, at jeg kommer ind ad døren og forsøger at komme ind ad døren. Så, med to så er Lidl Libre. Det var så 153 kroner, det er næste video. Lad os åbne luft ind og få tøjet af. Der er sådan lidt lummerfugtigt udenfor. Det er der også simpelthen meget, meget mere mit lejlighed. Jeg har også lige stegt kogt ris og fiskefilet. Jeg skal lige have noget af det tøj af her. Nej, jeg er lidt træt. Tror bare at gå i seng og se Netflix. Jeg skal lige gøre det færdigt. Jeg skal også lave en Little Home video. Her er bukser i her. Når jeg fik hentet den der pakke, så tog jeg Lidl, fordi der kan jo gå mange dage, før jeg kommer ud igen her. Så jeg ved jo, der er muligvis, der kommer 2600 YouTube-penge. 2600. Det skal jeg også lave en video om senere, ikke nu. Trøjen på plads og bukserne på plads, så jeg går og fader i det. Jeg vil lige smide dem ind her. Vask hænder, ræk hår, pus næs. Jeg synes, der er sket nok i dag, inden jeg er færdig med det her, så klokken er 5. Så klokken over 5. Og jeg skal også lave en Ukraine-video. Dag 105. Jeg skal lige ind og kigge på Danmarks Radio først, og min Twitter og sådan noget. Nu kan se, om jeg kan finde noget. Det er altså lidt svært at lave en video. Jeg har ikke læst noget som helst om Ukraine i dag. Så er det ikke sådan på forsiden mere. Danmarks Radio, man skal sådan lede efter nu. Men jeg tror, når antal flygtninge stiger til over 10 millioner, så kommer det på forsiden. Nå, de opdaterer ikke den mere nu. Dagligt antal flygtninge og så. Der er også gået 3 måneder, men de strømmer jo stadig ud hver dag, det er. Så i forhold til mange af dem har jeg jo ikke de store problemer. Jo, jeg har
Så gæld og sådan noget, men det er jo det er et lille problem i forhold til flygte fra sit hjem og bolig og familie. Flygte til udlandet, flere tusind kilometer væk, ja. Yes. Det er mit kom ind ad døren video.